Jeg skal tage sådan noget fedt. Jeg ved nu, altså jeg siger mig ikke, men det her, det kommer frem til 12. Social diamante. Social diamante. Altså, han er ikke min yndlingsfodspiller, men han er min anden. Han er så smuk, den der. Han er min anden yndlingsfodspiller. Min yndlingsspil. Hvis jeg ikke har sagt det her. Og Martinez før i dag. Det var så sygt i Black Ops. Det er så svært, vi ikke filmer. Men vi kom til 11. runde, og vi random games havde vi fik mega gode våben. Den har jeg ikke lige set komme den der. Skal vi se, hvor godt den lige er braget. Men det er der, den laver en lille og så. Lige over det. Nemolet. Den er. Nu kommer den fra med venstre. Og jeg var højre. Jeg kan allerede sige, at vi vinder den her kamp. Jeg spiller på Semi-Pro. Jeg får allerede måske et mål nu, og det gør jeg. Men taha. Nu går det meget der. Det er så meget, så bare på den, så vi må have noget papat. Så. Altså ikke sådan en ovensygt god. Jeg er i hvert fald bare god. Nå. Jeg så ikke lige. Det er fordi jeg lige kiggede et andet sted. Der skal nok komme nogle mere skridt 3, hvis jeg gerne vil have det. Der skal der nok komme noget mere skridt 3. Jeg tror faktisk, jeg filmer noget i dag. Jeg har tid til det i dag. Jeg mener, hvis jeg slår til en af mine venner, så har jeg også tid. Det er ikke mere. Men den her video kommer ud i dag. Så det var også bare lige godt, at jeg bare lige havde tid nu. Det er rigtig skulle vi spise. Men på grund af, at min mor den lige væk. Så jeg tror, det skal have noget. Og jeg har lige søgt på det Maria. Nej, jeg har lige søgt på Nøja og Finland Victoria. Og de har accepteret, og de er kommet til min klub. At det er det ikke endnu. Det skal først lige komme et brev med det her. Kom så BNC nu igen. Kom så. Ej, her BNC. Du skal jo spille ud til det. Hvis I gerne have fyret, så køb det. Det er mega fedt spil. 12'erne, det er bare ikke så fedt, men det er fordi så de spiller, som de spiller rigtigt. Det er der ikke, og det der det er ikke så sjovt, hvis det er sådan. Kom nu, baby. What? Det er bedst ved at være Ronaldo og Krølle, men Bale er ikke så god. Jeg spiller til Ronaldo. Og måske, hvis jeg må, så har jeg en video, hvor jeg lærer at lave popsvøb. Altså på det rigtige skateboard. Det har jeg faktisk lige fået lært, hvordan man gør. Jeg får det altså ikke hele vejen rundt. Men det står der lige. Og så når jeg får en Nøja, så bruger jeg mest Nøja. Ikke så meget Casillas. Casillas den kommer til at blive brugt. Marcelo, jeg har ham inde. Cristiano Ronaldo. Kom nu lidt frem med.
Baby, baby, nej, Benzema. No, Benzema. Så er det nemlig. Skud vi har fået set. Kom så baby. Nej, jeg skulle lige have fået. Kommer Peppe. Kom så baby. Du er et største håb lige nu. Største håb, kom så baby. Nej, alligevel er selvmord, det skulle de ikke gjort. Jeg ved godt, de spiller til hånd der. Og så spiller de det bare. Nå. Ja, benzin, mand. Okay. Cristiano Ronaldo, han kører, og han scorer færdigt. Og han skutter. Fuck man, jeg godt Cristiano Ronaldo. Der er et spil, som jeg overhovedet er til at lade være med at købe, hvis ikke det er sådan et blodspil. Og det er Soul. Det er fucking fint. Jeg har også set videoer fra det der, så ja. Det er så okay. Jeg har også set filmen, altså film. Det er fra mig, baby. Det er fra mig. Når det er den rigtige. Kom så. Den rigtige. Lad være med at sætte mig. Der kunne jeg ikke gøre. Og han følger mig for sygt. Jeg følger også. Inden halvleg har jeg allerede fået 5 mål. What the fuck? Jeg får sådan en 7 mål i en halvleg. For sådan 14 mål i næste halvleg. Rosa, jeg vil finde en spiller. Unibet. Det får noget. Champion dog, man. Champion dog. Richard. Og når jeg finder ud af, hvordan jeg kan spille Minecraft, hvor jeg så kan se det, så gør jeg sgu det. Og til Craft vi gider ikke spille offensiv. Det er godt, du godt kan. Hvor han Benzema er ved at blive skadet af det. Okay. Det kunne være. Skal. Jeg får sikkert spurgt hende. Så faktisk. Han er venstre fod, der er
Jeg spiller på PlayStation 3. Jeg har ikke til at købe en PlayStation 4. Jeg har desværre ikke penge til. Altså, hvis jeg havde penge til det, så ville jeg sådan have købt. Ej, de er så dumme at gøre der. For altid vold. Men du farmer op af en syg. What the fuck? Nu kommer alle spillene. Nej. Hallo, jeg kan næsten ikke se noget, fordi jeg regner meget på kameraet. Kom så med jer. Nej, Marcelo. Fuck, man er flæbet. Så der. Fuck, hvor flæbet. Kom så. Det var rundt nu. Fuck, man. Det er lidt så. Ja, jeg skulle have 7 mål i den her halvleg. Nu kommer min målmand. Her er en skud. Lav til jer. Kom nu, løb den nu henover. Det var fordi jeg tog min målmand ud. Nu vil jeg godt kunne gå den her. Ja, første mål. Ej, første mål. Det her bliver mit tid. Det der kan jeg sgu ikke. Det er en stil hoved til mig. What the? Men det sagde jeg på en tur. Yes, man. Nu er det Bale. Og det kan sådan. No. Wood. Det er 5-6 mål over den. Ja, de går så sammen nu spiller de det endelig godt sammen. Men jeg gider ikke. Der er sgu så mange mål i vel, men de vinder aldrig over dem. Hej. Man er dårlig lavet det der. Så bare så. Hvorfor det hele her? Det får du til at stå. Gonza, Benze, svigt mig ikke. Nu skal jeg spille. Haha, jeg snyder bare, gjorde jeg det bare. Hvor skal jeg gøre det der? Jeg skal bare lige have et mål, hvor han skyder. Det var sjovt ansigt. Det var det ikke. Hvis han har fået den der, så ville det have været mål. Hallo, Ibrahimovic, han er så god. Han er så god til de hovedskud der. Ibrahimovic. Hvorfor spiller jeg altid til det med det? Ja, jeg løber. Hvorfor faldt jeg? Jeg faldt. Jeg kan spure. Nu er han det som også skadet. Det var mig, der gjorde det. Var det. Jo, det var det. Nej, det var det ikke. Men nu kommer der en kast til mig.
Skal til det mere, hvor vi har brugt nogle kolde. Man får et kamera til at kunne tage videoer og sms til min YouTube-kanal. Så er det med ud, og så er det, eller så skal jeg finde noget skidt. Altså noget rigtig skidt. Ikke bare sådan noget skidt. Nej, spil det er så skidt. Og Xabi Alonso. Xabi Alonso. Hvad laver han der? Og på grund af at stopper her. Fordi jeg skal have noget spist. For at komme ud der. 6.